på grund af Jesu blod, som vi også har sunget om her, der er frihed gennem Jesu blod. Du kan gå direkte ind. Og det er der, vi hører til. Det er inde foran. Arken inde foran Jesus. Arken er et billede på Jesus. Inde foran hans ansigt, der kan vi tale ansigt til ansigt med ham. Og det blev en vældig lektie for mig, det her med saltet, fordi der står faktisk også noget mere. I kan selv undersøge det, når I nu kommer hjem og begynder at læse om saltet, for der står, der er faktisk en saltpagt. Hvor står det i anden Mosebog, det er 30. Kapitel, og så er det fra vers 34. Og i 3. Mosebog, der er... nu skal jeg lige se, hvor det står hen der. Det står i 3. kapitel. Nej, i 2. kapitel, i 3. Mosebog. Og der står der noget om det her med afgrøde ofrene. At vores offer, det skal altid være, det må ikke mangle salt. Det må ikke mangle din Guds pagt. Salt står der sandelig. Så der er en saltpagt. Der er en pagt mellem Gud og os. Og vi ved, når der er en pagt, så kan det ikke brydes. Når Gud han har lovet noget, så kan han ikke bryde det. Er det ikke fantastisk? Så det er sådan en saltpagt, som han har oprettet her, som er helt fantastisk. Og hen i 4. Mosebog, der står det også om saltet. Og der handler det om, at Gud han er vores forsørger. Jeg tror, jeg skal lige se, om ikke det er 18, der står i her. Det gør der. Der står her, at det var jo sådan så, at levitterne, dem som er præster, de havde ikke noget jord. Det var kun alle de andre 11 stammer, der havde jord, som de kunne dyrke og tjene penge på. Levitterne, som var præsterne, de havde ikke noget. Og derfor så skulle de andre komme med deres tiende, sådan så at præsterne havde noget at leve af. Og her står der, at alle de hellige afgifter, som israelitterne yder Herren, det står i det 18. kapitel, vers 19, giver jeg dig og dine sønner og døtre hos dig som en evig gyldig rettighed. Det skal være en evig saltpagt for Herrens ansigt, for dig og dine børn hos dig. Her har vi igen saltpagten. At Gud han er vores forsørger. Og jeg tror, det er en af de ting, nu ved jeg godt, nu springer jeg lidt i det, det er en af de ting, som er meget, meget vigtige i den her tid, at vi ved, at Gud er vores forsørger. At vi tror, at Gud han forsørger os. At vi ikke tror, at det er staten og kommunen og pensionen osv. osv. Vi får selvfølgelig løn og sådan nogle ting. Jeg tror, at Gud han taler i den her tid om, at han vil være forsørger for rigtig mange. Fordi at vi er på vej ind i en tid, hvor at vi har brug for, at Gud han er vores forsørger. Og her kan vi se her, at det simpelthen var, det er en saltpagt. Og er der nogen her, som er præster? Der er en enkelt, der rækker hånden op. Jeg troede, at I kendte Guds ord. Ja. Rigtig godt. Er der nogen præster her? Ja, vi er et kongeligt præsterskab. Ikke? Så saltpagten her, den gælder dig, at Gud han er din forsørger. Fantastisk. Så det var den lektie, at Gud han lærte mig ved at meditere på ordet, med at undersøge ordet, med at finde ud af, hvordan hænger tingene sammen. Ved I hvad, så får vi et meget større billede af Gud, og det er det, han ønsker. Så jeg blev så begejstret. Jeg blev simpelthen så, wow, er det virkelig sandt, Gud, at du siger, vi er jordens salt? Betyder det alt det her, og meget mere endnu? Betyder det virkelig det? Har det virkelig stået der? Ved I hvad, dengang jeg begyndte at undersøge det, jeg havde aldrig set, at der stod noget om en saltpagt i Bibelen. Og jeg synes ellers, jeg har læst i Bibelen. Men jeg har aldrig set det før.
Er det ikke utroligt? Efter så mange år. Så der er så meget, jeg vil gerne sige, der er så meget dybde og visdom og kraft og styrke i den her bog. Så vi skal elske den her bog. Vi skal elske Guds ord, og vi skal meditere på det, og vi skal tage det til os. Fordi det er også en måde at være fyldt af ånden på. Vi bliver fyldt af ånden, når vi læser Guds ord. Halleluja. Og så bliver vi også fyldt af ånden, når vi lovpriser. Og tilbeder Gud. Gud ønsker et folk, der lovpriser ham. Det er det, han søger. Han søger nogen, der vil lovprise og tilbede ham i ånd og i sandhed. Og det er virkelig den måde, som vi bliver fyldt af Guds ånd på. Det er ved at lovprise ham. Det er ved at tilbede ham. Og det er jo ikke sikkert, at vi er så gode til at synge alle sammen. Men det behøver man heller ikke. Og man kan også bare synge med den tunge, som man nu har fået, eller og så videre, og så videre. Ikke? Synge Guds ord. Jeg synger nogle gange Guds ord. Jeg synger ud, og så salmer det, og sådan nogle ting. Det er fantastisk. Sæt en melodi til, og syng salmerne, og du bliver simpelthen så begejstret. Fordi det der er fordelen, når at man begynder at synge Guds ord, ved I hvad det er? Det er, at man synger ikke så hurtigt, som man ligesom læser. Og det vil sige, at det kommer ligesom ned, det synker sig ned, når at vi ligesom synger ordet ud, så varer det lidt længere. Og så har man tid til at finde ud af, åh, er det det, det betyder? Kender I det? Vi bor i sådan en verden, hvor vi haster afsted. Og Gud han kalder og siger, bliv lige lidt mere stille. Bliv lige lidt, lad være med at have så travlt. Fordi han har noget, han vil sige til os. Så vi lovpriser, og vi tilbeder Gud. Og det er fantastisk. Det er, og har man ikke ligesom nogen, der kan synge og spille, så sæt da et bånd på, og sæt noget lovsangsmusik på, og fyld dig med lovsang. Fyld dig med lovsang. Ja. Yeah. Og så er der også en anden ting, som står i Guds ord. Der står, vær taknemmelig. Ved du hvad, det er en god ting. Vær taknemmelig. Der er så meget kritik. Vi hører hele tiden kritik og kritik og kritik. Men ved I hvad? Guds folk, de skal være taknemmelige. Vi skal lære at være taknemmelige. Vi skal lære at sige tak under alle forhold, står der. Så taknemmelighed er en god ting, og det er faktisk noget, man skal ligesom øve sig i. Man skal øve sig i at være taknemmelig. For man kan så nemt gå ind under det der med, at nu skal vi også kritisere, og hun er også et fjols, og så videre, og så videre, og så videre. Ikke? Men der, vi skal simpelthen ind og have fat i det der. Nej, vi skal være taknemmelig. Så er der også en anden ting, som er en virkelig, virkelig gave fra Gud. Vi kender det alt sammen. Det er det at tale i tunger. Gud han har givet os en gave. En åndens gave. Den er en hamrende, overnaturlig gave. Var der nogen her, der vil vandre i det overnaturlige? Det vil vi alle sammen. Ved I hvad? Så begynder at tale i tunger. Så vandrer du i det overnaturlige. Fordi det er meget, meget overnaturligt at kan tale et sprog, som man aldrig har lært. Det kan man, når man taler i tunger. Så taler man et sprog, som man aldrig har lært. Og det, der er fantastisk, det er, at når du taler i tunger, så taler du hemmeligheder med Gud. Derfor så står der, at den, der taler i tunger, skal bede om at kunne udlægge det. Og så sidder der sikkert nogen her og tænker på, at det er kun hvis vi skal have sådan en høj tungetale i menigheden, så skal det udlægges. Det er fuldstændig sandt. Men det er ikke bare det, Gud taler om. For hvis du skal tale hemmeligheder med en person, så kan det jo ikke nytte noget, du ikke forstår personen.
så taler du ikke hemmeligheder. Vel? Derfor så skal vi bede om, at vi kan udlægge tungetalen, når vi også sidder derhjemme og taler i tunger. Sådan så, at du kan forstå de hemmeligheder, som du taler med Gud. Er der nogen, der gør det? Er der nogen, der ligesom når du sidder og taler i tunger, forstår, hvad det er, som du beder om? Vi skal bede om, at det må begynde at fungere i vores liv. Fordi på den måde, så vil Gud åbenbare sig meget, meget mere til hans eget folk. Og det er det, han ønsker. Han ønsker, at vi kan høre, hvad han siger. Han ønsker at åbenbare sig for os. Jeg ved, at det var en af de ting, jeg kendte ikke ret meget til de her ting, da jeg oplevede det at blive fyldt af Helligånden og begynde at tale i tunger. Jeg anede faktisk ingenting. Min baggrund er indre mission, og der talte man ikke så meget om det. Og jeg sad derhjemme ved mit køkkenbord og blev døbt med Helligånden, eller fyldt af Helligånden, eller hvad man kalder det. Og så begyndte jeg at tale i tunger. Og så havde jeg sådan en lang bønneliste. Og så talte jeg lige lidt på dansk for de her, jeg bad for, og så begyndte jeg at tale i tunger. Og så når jeg gjorde det, så begyndte Gud at tale om de personer, som jeg bad for. Han fortalte mig, om de havde det godt, eller de havde det skidt, eller om de var tæt på Guds rige, eller de var langt fra Guds rige, og forskellige ting begyndte han at tale til mig om. Og jeg vidste ikke på det her tidspunkt, fordi at jeg skulle bede om at kunne udlægge det. Det har jeg aldrig gjort, fordi det var bare noget, Gud viste mig, at sådan hængte det sammen. Men det er blevet meget alvorligt for mig at sige det her og tale det her, at det skal vi gøre, fordi Gud ønsker virkelig meget mere at tale med sit folk, end han nogensinde før har gjort. Og det er meget vigtigt, at vi er lydhøre, og at vi hører og ser fra himlen. Så vi skal bede om, at I kan forstå, hvad det er, som Gud han siger, når I taler i tunger. At der kommer en udlæggelse, der kommer en forståelse af, hvad det er, man beder. Gud har vist mig flere ting, som jeg ikke anede noget om. Og når jeg så begyndte at tale i tunger, sagde jeg, Herre, nu må du vise mig, hvad det er, jeg taler. Og så åbenbarer Gud bare nogle fantastiske ting. Nogle fantastiske ting, som jeg er begyndt at vandre i nu her. Så det er bare spændende. Så det vil jeg gerne opfordre jer til. Og vi vil også gøre, det kan være, at vi skal gøre det lige med det samme her. At vi beder om, at Gud vil forløse det her med, at du kan forstå det. Skal vi gøre det? Helligånd, vi takker dig, fordi at du er lige her, og du har selv skrevet i din bog, Gud, at den, som taler i tunger, skal kunne udlægge det. Og nu beder vi om det. Far, jeg forløser det at kunne forstå og udlægge tungetale. Det forløser jeg ind over hver enkelt, som er her lige nu. Kom, Helligånd, og giv dem troen på det. Kom og åbn deres åndelige sanser i Jesu Kristi navn. Det beder jeg om. Tak, far. Tak, far. Yes. Amen. Så tager vi det i tro. Ikke? Altså når Gud taler, og vi beder, så tager du det i tro. Og så begynder du. Ikke? Så enkelt er det. Så det er spændende at høre. Yes. Det er jo sådan, nu har vi talt om det her med, at Helligånden bor i os. Han er jo en person. Helligånden er en person. En
en skøn, vidunderlig person, som vi kommunikerer med. Og det, der er også i det, det er jo, at Helligånden er Gud. Og når Helligånden er i os og taler til os, så bøjer vi os for ham. Så har vi respekt for Helligånden, fordi han er Gud. Ikke? Så er der en anden ting, også som er helt vild. Det er, at vi ved, på pinsedagen, så kom Helligånden over disciplene og viste sig ligesom tunger af ild. Og det er et billede på kraften. Helligånden er en person, som bor i dig, men Helligånden giver også kraft til dig og mig. Han giver sin kraft til dig. Det er noget, som han forærer og siger, du må bruge min kraft. Fordi at vi kan ikke bruge Helligånden, vel? Fordi han er Gud, så ham bøjer vi os for. Men du kan bruge Helligåndens kraft. Det er dig, der ligesom skal gøre det. Og det er jo helt vidunderligt, at Gud han gør det, han giver det til dig. Han betror dig Helligåndens kraft. I må gerne se en lille smule begejstret ud, fordi jeg synes faktisk det er lidt fantastisk, at Gud han gør det. Han giver sin kraft til dig. Og det må du bruge. Og det er en anden ting, som at også det med at være fyldt af ånden, det er, at vi kan forløse Guds kraft. Vi kan forløse Guds kraft over andre, sådan så, at de kan blive fyldte af Guds kraft. Når man sådan bliver fyldt af Guds kraft, det kan godt ændre noget helt. Det kan ændre en. Det ændrede mig. En gang, hvor at vi havde besøg af en i vores menighed, så blev jeg kaldt op og fik et profetisk ord. Og så forløste han Guds kraft ind over mig. Med det resultat, at jeg ikke kunne stå mere. Og så lå jeg der. Og så prøvede jeg sådan at komme op. Men hver gang, at jeg prøvede at komme op, så forløste han Guds kraft over mig en gang til. Og så blev han sådan ved. Og til sidst, så var det umuligt at komme op. Og til sidst, så var jeg også sådan meget, meget, meget beruset af Guds ånd. sådan rigtig, rigtig fuld af Guds ånd. Og så er det her med, at så kender det her, så grænserne de bliver sådan ligesom flyttet lidt. Så er man sådan lidt ligeglad med, hvad der sker, når man sådan er fuld. Bare se sådan nogle fulde mennesker, der går rundt. Ikke? De er fuldstændig ligeglade. Altså. Og så taler de, og så synger de, og så gør de sådan og sådan. Ikke? Det har vi da samtidig mødt. Ikke? Og så tænker jeg, ja, de er da ikke for kloge. Og det kan også være, at der er nogen, der tænker sådan om os, hvis vi bliver fulde i ånden. Ikke? Men skidt være med det. Og så skete der det, at han så ligesom kaldte, vi var et par stykker, der lå der, og så kaldte han sådan fire stærke mænd op.